Velkommen til endnu en guide fra iOStips.dk. I dag skal vi se lidt på, hvordan man genstarter en iPhone, der er frosset. Nu har jeg ikke lige en iPhone, der er frosset, men det er samme trick, om den er frosset eller ej. Det man gør, det er, man skal bruge knapperne herude på siden. Vi har en skru op og en skru ned knap, og så skal man bruge tænd og sluk knappen, som vi har her på den anden side. Det man gør, det er, man trykker hurtigt på skru op, skru ned, og så holder man tænd og sluk knappen inde. Og det gør man indtil den genstarter, og man ser et Apple logo komme frem. Bare bliv ved med at holde sluk knappen inde. Når man så ser Apple logoet, så kan man slippe igen, og så starter den lige så stille og roligt op. Det er et super nemt trick, hvis din iPhone er frosset, og du har brug for at få den genstartet. Hvis man har en ældre version af iPhone med en hjemmeknap hernede, en knap hernede i bunden, så har jeg en anden video, hvor du kan se, hvordan man får genstartet den.